Det er sådan, jeg får at vide, at dommerne de har virkelig haft svært ved at finde vinder her. De siger, at det har været et virkelig, virkelig tæt løb i år. Når man nu skal uddele sådan en pris, så skal der jo selvfølgelig være noget at vinde. Og det er det trofæ, som det hele det handler om. Det er denne pokal, som alle de deltagende show, de hungrer efter her. Og når man skal uddele sådan nogle præmier, så er det jo også vigtigt, at man har en eller anden form for kendis til at komme og uddele det. Desværre så, kronprinsparet, de var optaget med et børnehjem her i weekenden, så vi har fået det næstbedste. Vi har fået vores dejlige institutdirektør, Erling, som vil komme og overrække prisen for Danmarks bedste science show. Og så kan det være, at jeg lige skal sige, at måske vores deltagere for hvert show, I må gerne lige komme ned på scenen. Mange tak. Det er en stor ære og fornøjelse at få lov til at overrække præmien og overrække mesterskabet. Jeg vil sige, som institutdirektør for DTU Kemi, for det er i den rolle, jeg er her, der er det jo fantastisk at se den entusiasme og den kreativitet og den dedikation, der er blandt de unge mennesker. Vi følger det nøje. Vi er vært for DTU Science Show og været det et års tid snart. Og jeg vil bare sige tusind tak til jer. Alle jer unge, engagerede studerende, som gør en stor indsats for at skabe en forståelse for naturvidenskab, teknisk videnskab og gøre det sjovt. Skabe nysgerrighed og også med et stort vidensniveau. Så jeg synes, vi skal give dem alle sammen en hånd til at starte med. Skal vi gå til det? Det synes jeg. Godt. Jeg har fået et skema her, der afslører resultatet, og jeg kan godt sige, at det er rigtig, rigtig tæt i toppen. Det er faktisk, der har nok været fintælling her, tror jeg, for at få det, være sikker på, at man får det rigtige resultat. Og det, vi kommer ud med, det er en delt andenplads, og den skal vi først sige tillykke til Fysik Aarhus, Fysik Show Aarhus og DTU Science Show. Vinderen med en margen, der ikke er særlig stor, men klar, Kemishow Aarhus Universitet. Så får du mikrofonen tilbage. Tak for et godt arrangeret DM. Tak til Erling. Og et kæmpe stort tillykke til først vores delte andenplads, men frem for alt også vores vindere for tredje år i træk, Kemishow Aarhus Universitet. Jeg synes, at lige her på falderæbet vil jeg godt lige høre måske en afsluttende kommentar fra vores dommer, hvad I synes om hele arrangementet, om I har nogle generelle kommentarer til det, I har set hernede i dag. Først og fremmest er det utroligt underholdende at se så mange engagerede unge mennesker, så engageret naturvidenskab, og som faktisk er i stand til at formidle det på en underholdende vis. Og det er jo det, det drejer sig om det her, ikke? Og jeg håber for jer, at I alle sammen vil blive brugt rigtig meget ude på gymnasierne. Men altså, tillykke til vinderne, og tillykke til andenpladsen, og tillykke til resten af holdene. I var jo ikke dårlige, I gjorde det også godt, men der er jo altid nogen, der altid er bedre end de andre. Tak for det, Ulla. Og sådan er det så uretfærdigt. Ulla, hvad har du at sige? Jeg vil også sige, at det har været super underholdende. Jeg synes, det er så fedt, det I laver. Bliv endelig ved med det.
Jeg kan sige, at jeg lige har været herude på DTU med en klasse, og vi fik også et science show, og der var en af eleverne, der sagde til mig bagefter, det der, det vil jeg bare også kunne. Så tænkte jeg, yes, det er sådan, det skal være. Så I er super gode alle sammen. Tak for det. Yes, jeg synes, det har været rigtig, rigtig spændende også at se som ja, gymnasieelev, og jeg synes helt klart, at ja, I skal komme ud på vores gymnasium også. Det kunne jeg godt se. Alle shows kan jo bookes, så det er slet ikke umuligt. Nu er det sådan, at vores dommer, de har været så søde at bruge deres lørdag formiddag og eftermiddag sammen med os, så vi har på vegne af DTU nogle gaver, vi meget gerne vil lov til at give jer som tak for hjælpen, for I vil hjælpe med at gøre det her mesterskab til en rigtig god oplevelse. Jeg synes, vi skal give vores dommer en hånd og også vores interne dommer for at sidde igennem alle showsene og vurdere det hele. Det er med venlig hilsen fra DTU, og der skulle være lidt godt til ganen. Så tror jeg, at vi vil sige tak til alle de deltagende show, og nu tror jeg godt, at vi vil bede alle de science-show-deltagende om at sive ud på standen, fordi nu skal vi til at have sat vores publikumspris i gang. Og der skal vi lige for publikum ganske kort have opridset reglerne, så alle jer fra science-show, I må gerne bare fise ud og gøre klar, fordi så er vi nemlig ved at stille op lige med et øjeblik. Til jer, der nu skal være med til vores workshop-konkurrence, så foregår det sådan, at alle shows, de er stillet stande op ude i aflagen her, og hvor man kan få lov til at gå rundt og snakke og høre lidt mere om videnskab. Inde på midten af aflagen, der står en stemmeurne med, det er et bord med nogle huller i, og så er der et lille billede af hvert shows logo. Vi har til lejligheden indkøbt en hel masse gummibånd. Dette er stemmebånd. Og hver af de her stemmebånd, dem får man et stemmebånd per mand. Og når man så har fundet ud af, hvilket show man synes har den bedste stand, så går man ind til stemmeurnen og smider sit stemmebånd i stemmeurnen. Og så om en god time tid, så tæller vi op, og så skal vi ellers have kåret publikumsprisen. Så hvis de her ellers kan lige komme over deres sejrsros, så synes jeg, at alle shows skal gå ud og stille deres stande op, og så kan I også begynde at rejse op. Og tak fordi I kom. Det er så dejligt, at vi kunne fylde helt auditoriet. Tak til publikum for at have været her i dag, og for at have gjort den her dag rigtig god. Vi er ikke færdige. Gå ud på standene, snak lidt mere med showsene, få noget endnu nyt at vide. Alle shows har noget nyt og anderledes med. Jamen. Hvis du skulle få svært med at få et job efter du er færdiguddannet, så kan du sikkert få på et af de der tv-shows, Hammerslag eller et af de andre. Tak for det, Ole. Og stemmebåndene her, de bliver uddelt ved udgangen. Der står nogle dejlige, friske unge drenge og piger og uddeler stemmebånd. Der er et stemmebånd per mand.